Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Telefonfis. Jeg skal ringe til nogle venner, hvis jeg håber, at de tager den. Hvis de ikke tager den, så er der ikke noget at gøre ved det. Fordi så er hele den her video ødelagt selv, så ja. Ligesom de tager den, for jeg har nemlig ikke alle fra min klasses nummer. Kun nogen, men ikke sådan ret mange. Jeg har i hvert fald nogen. Jeg prøver at ændre mit navn, men når de ser det, så hedder jeg bare stadig Timmy. Så jeg prøver at ringe privat. Jeg vender lige tilbage, når jeg gjorde alting klar. Ja, jeg vender tilbage, når jeg gjorde alting klar. Så ses. Så gør det helt klart. Jeg har kaldt mig et navn. Mærkeligt navn. Okay. Jeg har simpelthen kaldt mig Daniel. Jeg håber altså, de kan se, men de kan jo se mit telefonnummer. Og I må helst ikke vide mit telefonnummer, så jeg dækker lige her. Så. Ej, okay. Bedre, I skal ikke have mit telefonnummer. Men jeg har simpelthen kaldt mig Daniel. Jeg ved en eller anden grund, gør jeg. Jeg ved ikke hvorfor. Og vi prøver at ringe til Nikolaj, Marco og så nogle af mine andre venner. Så lad os prøve at gøre det. Vi starter med Nikolaj. Hej, taler. Ej, det er bare mig. Hej, det er slet ikke, fordi jeg filmer lige nu. Filmer? Ja. Okay, sjovt. Jeg synes, det var akavet, det der. Ja, men vi ses. Vi ses. Okay. Ja, han kunne godt gennemskue, at det var mig. Altså, der var en eller anden stemme, som jeg grinte mega meget af. Vi prøver, altså, Marco kan altid gennemskue mig, men jeg prøver at ringe til Oscar. Timmy, hvad laver du? Du laver sikkert en unsmade prank eller sådan noget. Ja, det gør jeg. Han lagde på, og så bagefter sagde jeg, at ja, det gør jeg. Okay, jeg skriver lige til Oscar. Bare lige sådan, ved det. Så ja, vi ses. Nu har jeg lige skrevet til Oscar her. Ja, det var en dårlig prank. Det var en prank. Dårlig prank. Og I må helst ikke vide hans telefonnummer, så jeg har lige dækket det. Så ja, vi prøver nogle andre. Jeg tænker, jeg også skal... Jeg tænker, at jeg skal sige det her.
Oscar simpelthen skrevet mega dårlig prank. Og ja, det var den også fint. Jeg prøver at sige min normal stemme, men jeg prøver at sige, at de har vundet en gratis tur til Tivoli. Selvom at... Ja. Selvom at det ikke er rigtigt, og de tror sikkert ikke på mig, så jeg prøver at ringe til Felix. Min fætter. Velkommen til voicemail. Indtal besked efter to. Han tog den ikke. Jeg skal lige have for fokus. Fokus. Han tog den desværre ikke. Jeg tror, vi bare bruger nogle andre. Jeg filmer. Ups, jeg lige... Ja, jeg tror ikke, jeg filmer. Jeg tror lige, jeg stopper den. Men jeg tænker, at jeg skal sige... Ja, at han har vundet en tur til Tivoli. Hej Tav, jeg skal bare lige sige, at, at jeg har lige været inde på en hjemmeside, ikke? Det er Tivolis hjemmeside, ikke? Ja. Der står, at Tivoli er ved at brænde ned. Jeg ved godt, du laver et eller andet til din video. Hvad? Laver du ikke et eller andet til din video? Nej, jeg sidder bare i min stue og bare keder mig ret meget. Jeg er helt klar, Timmy. Jamen... Hvis Tivoli er ved at brænde ned, så det gør... Så er det sgu da mere synd for mig, for jeg har aldrig været der. Det vil sige, det er rigtigt. Jeg har været der 1000 gange. Jeg har aldrig været der. Nå. Det er sikkert nok på en video, på grund af, at jeg ved, at du vil gøre sådan noget. Nå. Så du må gerne tro på det, men Men hvad? Ja, det var bare det. Ja, det var en prank. Jeg vidste. Ej, for helvede, Tav. Nå, men se. Jeg er bare sådan, Tivoli er ved at brænde ned. Jeg lyder mega glad. Jeg lyder mega glad, fordi for Tivoli er blevet brændt ned. Det er jo en dårlig ting. Ja. Jamen, vi ses. Ja, det var så tav, og det var en lidt mærkelig prank, det der, jeg ved godt. De kan nemt gennemskue mig. Men lige tilbagevendende. Nu skal jeg ringe til Marco og stille et mærkeligt spørgsmål. For eksempel, er han en pige? Kan han godt lide lort og alt muligt mærkeligt? Tag på højtaler. Hvad så, Marco? Hvad så? Hvad laver du nu? Jeg er sammen med min lillebror, okay? Okay. Jeg vil bare lige spørge, om du elsker lort og tis og pis? Nej. Nej, det kan jeg. Nej, tak. Jeg vil også bare lige spørge, om du godt kan lide tissevænd og... Du ved godt, jeg står midt i offentligheden med dig på højtaler, ikke? Føj. Står du midt ude i offentligheden med højtaler? Ja. Nå, men vi ses! Vi ses! Nej, det er ikke noget her, okay? Nu holder du bare kæft!
ikke, jeg ved, Marco, han sagde, at han stod i offentligheden med højtaler, der sagde alt det der. Ej, det var jeg kædet det der. Åh. Jamen, tusind tak, fordi I så med. Øj, der var jo nogen, der ikke tog den. Felix tog den ikke. Og det var alt for den her video. Tusind tak, fordi I så med. Jeg skal her. Næste video, den kommer. Næste video, det er faktisk en 100 video special. Og kameraet ryster. Okay, kameraet. Ja, ryster bare lige. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe på alle de der ting, man gør. Husk at slå klokken til, så jeg ved, at I godt vil have flere videoer. Og endnu en gang vil jeg gerne sige, hvor jeg bor. Jeg bor i... husk, at efter påskeferien, så lægger mig og Marco en pandekage ud på hans kanal. Den skal I glæde jer til. Den skal I virkelig glæde jer til. Glæder til det, så tusind tak, fordi I så med. Jeg er rigtig glad for at lave YouTube. Og det her telefonfis, at jeg ved godt, de nemt kan genskylde mig, fordi jeg har lavet mange videoer, som jeg ikke har lagt ud på YouTube. Men bare på min egen, bare for mig selv. Hvor jeg har lavet telefonfis med dem, så de kan rigtig nemt genskylde mig. Så, yeah. Tusind tak, fordi I så med. Jeg har sagt tusind tak, fordi I så med 1000 gange nu, så jeg vil bare sige, farvel. Husk, Kante Pandekage. Og den næste Kante, det er på Markus' kanal, som er Kante Pandekage. Og så har vi overvejet at lave Kente Waffles på min kanal. Det finder vi ud af, men glæder jeg simpelthen til det. Så tusind tak, fordi I så med. Farvel.